Hey. Er der stemme tilbage? Ikke meget. Jeg vil sgu ikke. Du skal varme op til Ja. Du lever. Ja, så længe vi syver, vi er i live. Dagens er, at der er 5 timer til køen starter. Og vi kan ikke rigtig komme frem. Ja. Skrid fra mit ansigt. Der er 2 timer til, at hegnet vælter, og folk har stillet sig op og har paranoia på, men vi sidder fucking ned, for vi er fucking ligeglade med systemet. Hvor med lumme? Fucking ulækkert! Nej! Hvor er du tøjlig, nej! Det første soldag, og Esther er bomregn. Vi er her, og det er tirsdag, og det er første solskindag, og vi er alle sammen blevet rigtig skoldede. Og Louis, han skulle pisse, ikke? Og han valgte at fylde en hel vodkaflaske med pis, og det her, det er resterne. Resten, det er sådan lidt røget og taget lidt væk af solen. Det stinker. Det stinker, og det hele er bare klap. Og det er bare fedt. Hvad er dårlig stil? Ja, det der er dårlig stil er, at Carlo vælger at klippe mig. Må vi se? Det skal være det samme. Jeg er ked af det, men... Nej! Hvad er der sket? Jeg er skæmt! Jeg kan det ikke gå. Fuck, hun er så dum. Der er is. Og en strand eller noget på Roskilde. Badefald og Roskilde. Den er god.
Hey, så han, hvordan har du det? Krasser ikke, altså. De har fucking til med en bold fast til arm. Det er kritisk, det her. Vi har bare lige fundet en flygtning i vores camp. Det er en indvandrer. B kom med ham. Vi ved ikke, hvad vi skal stille op med ham, så vi giver ham bare tilbage igen med noget vodka. Og nemt. This right here is my time to party. 5 more hours, we just getting started. Jeg er ikke Jeg må ikke læse det. fra... Sorry. Hvad siger du? Nå, det der skrive. Jeg er ikke fra Sverige. Venlig hilsen, Katrine. Status er, at jeg lige stod op. Vi har kun 2 dage tilbage. Og jeg har en Karl Strauss i mit telt. Karl. Karl, følg du med? Hvad er der sket? Du er blå i hovedet. Kom så, piger! Kom så, Entusiastisk. Det her er Karla. Ej, Silte. Det her er Esther. Hey. Det skulle se lidt det der. Ej, du. Hvad så tager jeg? Lad os sætte det her. Og jeg synes det er. Og det her er Tillehurup. Hands up! 1, 2, 3, everybody That mean I come back out here and do this shit all over again. And most importantly, it means nobody vibe will be killed. So if you with your girlfriend, your boyfriend, your auntie, your uncle, your niece, your nephew, your best motherfucking friend right now, see this shit. Hands up, hands up, hands up.
ekstra. Grande ekstra. Grandissimo. Det er smukt, det er lækkert. Hvad skal du have, Lara? Hvad skal du have? Grandissimo. Ja, okay. Jeg vil lige se. Den bygger meget. Hvad? Den bygger meget. Ja, var det godt? Ja. Hvad er det, vi drikker? Strawberry Dax. Ja, det smager mega godt. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Vi er i G. Og vi bor deroppe i H. Det er rigtig ironisk. Fordi vi bor i G, men vi bor lige for en H-tog. Det er mega nøje. Hvor skal du i H? Nej. Hvor skal du i G? The waves are rising and rising, and when I get that feeling, I wanna set you sensual. Hvad siger du, Niels? Smager godt. Det smager godt. Det er en stor butik, man kan fræse hele dagen til noget god musik. Det er en dejlig dag at spille sygsvar på. Det er en herlig morgen at få en ny start på. Så står vi op i en dejlig morgen. Ej, Simon. Ej, så ramte os. Der sker lige nu, det er, det her det er frugt, og det skal spises. Jeg har ikke fået frugt i fucking lang tid. Ja, det har været en uge. Så det første bid, vi filmer her. 3, 2, 1, go. Vodkaflaske. God, tror jeg. Jeg stjåler alle de her solbriller. Nej. Carla, har du stjålet? De har ikke et par. Carla, så et par til Lara, og så stjæler jeg et par til mig. At jeg er fucking solskold i det her fjæs. Det har været virkelig, virkelig varmt i dag. Og Carla har skoldet øjnene. Can you tell? Can you tell? Can you tell? Hey. Hey. Because I got high. Hvad så der? Er det ikke et lidt for lille telt, du har der? Status her er alt for langt. Tobi har lige givet mig et blåt mærke. Og det gør fucking nas. Tobi, hvad har du at sige til dit forsvar? Jeg ved det ikke. Du har givet mig et blåt mærke. Jeg har ikke gjort skid. Krigsklass Blue. Sidder en og krasser. Krigsklass Blue. Og det er fandme kras. Krigsklass Blue. Du tager jo bare en krasser. Aldrig så jeg en, der krasser om dig. Ja! Sorry. Watch me, nana. Okay. Now watch me whip. Watch me, oh, watch me, watch me, oh, watch me, oh, Now watch me whip. Now watch me, nana. Okay. Now watch me whip. Watch me, nana. Watch me, nana. Now watch me whip. Watch me, nana. Okay. Now watch me whip. Watch me, ladies. Vi er det sidste dag, eller sådan, det vil vi i hvert fald gerne have der, fordi det er pisse varmt og irriterende og og vi vil bare gerne hjem og sove og spise noget salat. Ja. Det er hundemad mixet med lidt majs og lidt... Det smager godt. Det smager godt, men det ligner ørl. Okay, så bag.
Det er en skide god. Venner, hvad har vi at sige til situationen, vi sidder i? Det er pisse varmt. Lakras. Det er pisse fedt. Mille ondt i foden med den her fod. Det går ondt. Hvorfor er den her mayo i? Du har mayo til. Mille. Jeg faldt ned på betongen, fordi jeg stod op på hegnet. Og så mistede jeg en tand. Så mistede du en tand? Den flækkede. Er du okay, Karo? Vi sagde det. Ja. Kan jeg kigge? Den er bare ikke eksisterende. Den er ikke. Og så jeg skal lave en ny tand. Stop. Ikke før. Simon, det her er resterne af Hey, Dash. good looking. Hvis I vil. Fuck, du af! Det er fedt. Vi glæder os allerede til 2016. Ja! Så, det er så resterne af Camp Dash. Hey, Simon Swag. Det var bare, et anlæg og en trækvogn.